Ja, den er startet. Hvordan er så lige, jeg kommer op herfra? Vi prøver at finde lidt. Vi finder lidt. Action! Skal jeg starte? Ja. Ah, fuck, jeg fik sgu da chok, mand. Jeg var bare lige klar der. Min hold i næk. Det er sjovt, det fedeste man kan lave, når det er en langsom salg. Det gør jeg da. Ja. Det er simpelthen noget af det bedste man kan lave. Det er så nice. Altid på igen. Det er sjovere kun, hvis man laver det fra en trampolin, så ned på en måtte. Fuck, jeg fik sgu da et dårligt hop der, mand. Super duper Ninja Turtles. Okay, lad mig lige på igen, det der gik løs. No! Oh, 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 oh. Oh, oh, oh. Jeg prøver nu. Ah! Det er et chance. Og jeg prøver bare sådan her. Og så håber Du man prøver derovre. Så deroppe i... Og det kan jeg ikke. Jeg prøver. Kom, kom. Ja, bare gør det der. 1, 2, 3. Hvad gør du? Det gjorde jeg kan også her. Det gør vi også. Vi prøver igen. Hej, Mia. Jeg tør fandme ikke. Ej, jeg må ikke lige prøve at se ham ud af sådan en udstand. Det jeg overhovedet kan. Det er godt. Jeg rammer det bare til. Kom så. Ja. Og nu så. Det er en mishandlet. Prøv at jeg skal se, at jeg overhovedet kan gå. Okay, jeg er klar. 1, 2, 3. Jeg kan bare så. Jeg kan bare. Nej, det gjorde jeg. Jeg satte mig bare ned igen. Jeg satte mig bare ned. Okay, vi prøver igen. Det skal lykkes. Okay. Stine. Ej, stop det ikke. Stille derovre. Jeg kan også komme hurtigt. Hvad? Hvad? Jeg kan også komme hurtigt. Ja, ja. Hvad er det for sådan en type arbejde? Okay, vi prøver igen. Vi kan godt tænde, ikke også? Ej, kan vi godt høre det? Jo, vi tager til dig her. Okay. 1, 2, 10. Nu! Så stop! Hvad siger du? Den ligger som i gælder. Ja, vi kan altså godt. Vi skal begge to. Hvordan skal det lige til der? Er du klar, Gabi? Nej, jeg er ikke klar, Stine. Jeg prøver lige igen, så skal jeg sige på igen. Jeg er jo godt der. Okay, kom så. Det kan godt. Ja, det kan jeg så. Ved du hvad? Der var aldrig. 1, 2, 3.
Okay, kom så. Ja. 1, 2, 10. De også stå i 10. 1, 2, hvor længe hen er jeg? 1, 2, 3. Okay, nu er de Ninja Turtles, okay? Super duper Ninja Turtles. Okay, der er ingen, der ser mig, vel? Og det sidste er derovre. Og du har ikke set mig. Okay, græsspring. Prøv at lade mig hoppe der. 1, 2, 3. Vi gjorde det på samme tid. Hvad? Nå, okay. Kraftspring samtidig. Du kommer kraftspringet. 1, 2. Okay, kraftspring. 1, 2, 3. Nu. High five. Prøv igen. Bang. Jo. Det kan jeg også. Det kan være ramt af hovedet. Lige prøv at lade mig selv til at lave sjov. Hvad er det for? Så er jeg helt væk. Helt på det blå, fordi at jeg skal have kop. Nu skal vi komme sammen. Det er lidt dumt sted at stå, synes jeg. Det går ikke. Jeg siger hej matematik. Hvad er det der? Så sidder de der halvsalser. Det gik bare helt så godt. Det der med ned. Ja. Så hvad skal jeg lige? Jeg har fin nøgle. Nej. Så jeg går væk. Ja, det virkelig også det der. Altså. Jeg skal mig bare sådan virkelig. Lad få det godt lidt længere. Få det lidt længere igen. Og så få det godt lidt længere ind. Og så lægge det ned på ryggen. Og så skal du til at hoppe op. Hop op. Og så tager du med min hånd samtidig. Det var lige. Hej, Stine. Okay. Okay, jeg skal lige prøve noget. Min mobil er faldet ned. Hvor længe har den været det? Hej Mille. Hej Mille. Hvad laver du? Okay. Nej. Annette, der gik et stykke i går, den grønne. Så vi tog den anden på. Ja. Og så her. Så nu tager jeg den af igen. Jeg er altid klar på min vej. Og så. Jeg skal ikke det. Hvad er det, jeg gør?
Og jeg kan tage på hovedet. Det er vigtigt. Det kan jeg faktisk. Og det er ikke få noget. Det var også godt der. Hold da. Nu går vi op. Op. Indad. Ready. Put. Woo! Okay, sidste spring, Stine. Ja. Og aller sidste. Ja. Okay, sidste. For det vent. Så. Okay. Ja.